Ingen har nogensinde før set en elbåd i Amazonas, Colombia. El bote tiene que llegar. Nu er den første elbåd på vej. Mire, doña Miladis, acá acérquese. Mire el bote. Ve. Men floden er gået over sine bredder, og selv køkkenet er oversvømmet. Og da festen skal til at starte, ved ingen stadig, hvor båden er. No han dicho nada todavía. Det her er historien om et vanvittigt projekt. Når du ikke leder efter mere olie og gas, så er der måske 7 år til, at det er sluppet op. Det er historien om et Colombia, der forsøger at sætte en ny kurs. Si sacamos de la tierra el carbón aquí y el petróleo allá, no hay humanidad. Se acaba la vida en el planeta. Historien om et af de nye energifællesskaber, styret og ejet af lokale.